Das Gebiet ist sehr wenig, ne? Ich kann nicht so. Endlich sind wir fertig mit dem da. Godt, du ikke lavede den endnu, fordi den filmede ikke. Gør det bare. Okay, sådan der, nu er det mere lyst. Oh!
til mig, da vi lavede Game of Scoot, Okay, så det er dagen efter, jeg har landet min buttercup, jeg har lige redigeret videoen færdig. Jeg kan stadigvæk ikke tro, jeg fucking landede det. Sådan, jeg sværger. I august 2019, der vidste jeg ikke, hvad løbehjul var. Det var første gang, jeg nogensinde så et trick på et løbehjul. Jeg vidste ikke, hvad tailwhip var, jeg vidste ikke, hvad barspin var, jeg vidste ikke, hvad buttercup var. Da jeg så endelig fik et løbehjul i september, der tænkte jeg, okay, Bri kommer nok til at tage et år. Fordi jeg vidste ikke, hvor svære tricks det var. Jeg gik bare efter, hvad jeg troede. Bri Whip, måske halvandet år. Nej, jeg sagde, Bri vil tage mig sådan et halvt år. Bri Whip et år, og så tænkte jeg Buttercup. Sådan, jeg tænkte, det var så svært et trick, at det ville tage mig sådan 2 år. Det var det, jeg troede. Og det, at jeg faktisk fik den på 5 måneder, er bare... Ja, jeg ved det ikke. Jeg kan ikke tro på det selv. Jeg kan stadigvæk ikke tro på det. Det, at jeg slog mine forventninger 4-dobbelt, er simpelthen bare utroligt, men nu er det bare videre for her at prøve at lande flere nye tricks. Jeg har nok tænkt mig at gå lidt langsommere med at lande nye bangers. Jeg vil sige, at de første sådan 5 måneder,
at mig køre på løbehjul har været meget fokuseret på bare at lande nye bangers og bangers og bangers og bangers. Og jeg har ikke rigtig taget tid til sådan at gøre dem til chillers. Sådan Brian tog mig sådan 2 måneder at gøre til en chiller, fordi jeg ikke rigtig gjorde det så meget. Så jeg tænker, at jeg har en god liste nu af tricks til, at jeg bare kan sige, okay, jeg gør de samme tricks hele tiden. Prøv at gøre dem til chillers på alle mulige ramper og sådan noget. Og gaps. Og så vil jeg lige gå lidt ned i, hvor mange nye bangers jeg har tænkt mig at lande hver eneste uge. Så ja, men det var stadigvæk fucking sindssygt, at jeg landede det trick. Jeg kan ikke tro det, men ja. Vi ses næste gang.